Marina, yeah. Hvad fanden er det der for noget? Jeg ikke, der var ved at prikke min om. Det var fucking irriterende. Er det sengetid? Ej, det var bare for sjov. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Det er mig. Hej, nu er tilbage igen. Der. God til bordet. Fuck. Fuck. Er I gået i gang? Nå. Røg ned i væsset. Achishachita, a ring on Mugaga go gaga. We are da do. School. Sådan. Hvor lærer man nu? Ja. Røg. Det er armbåndet. Det købte jeg ned på Gran Canaria. Der er helt varmt. Nej. Jeg skal lige skide, jeg skal. Ikke ryste så meget med kameraet. Hey. Jeg har lige været hjemme hos en af mine bedste venner. Lukas. Just so what? And you my baby. I just you got to why die. Skid der fucking lige der. Scar. Men altså, den er lige med den, og kigger lige med den. Det skulle da også bare være håbløst. Lige der, hvor min finger står, der er han sgu. Mor, må jeg godt bede om nogle pebernødder? Mor, og pebernødder? Vil du sige hej til far? Nej, tak. Hallo? Jonathan kommer. Min værste fjende store bror. Ej ja, den kan godt tænke mig. Ej, du sexy kommer over. Du sexy. Se, jeg er stærkere end min lille røg, for han er bare en lille spand. Jeg lavede en video med, at jeg var meget stærkere end dig.